nu. TV-avisen God aften. EU-kommissionen har fremlagt et forslag om, at den europæiske centralbank skal indføre et nyt tilsyn med 6.000 banker fordelt på de 17 EU-lande, det vil sige de lande, der er med i euroen. Og det skal indgå fra april 2014. Formålet med det er netop at skabe en sikker økonomisk stabilitet i eurolandene efter gældskrisen. Hvis en bank skulle vise tegn for at køre dårligt, vil den europæiske centralbank kunne give en bank en advarsel, og siden han kunne inddrage dens ret til at drive bank. For Danmarks vedkommende gælder det kun Danske Bank, Jyske Bank og Nykredit, da de ikke er med i euroen, men de har penge i EU-landet. Selvom Danmark vælger at stå uden for EU's kommende bankunion, men det vil ikke gå ud over de største banker i forhold til den europæiske bankkontrol. Statsminister Helle Thorning siger, at den endelig afhænger af de videre forhandlinger næste år, hvor man skal blive enige om regler for afvikling af banker og indskydergaranti. Ifølge professor finansiering ved Copenhagen Business School Jesper Rangvig har Danmark betydelig interesse i at komme ind under bankunionens skærm. Her siger nemlig, at bankunionen vil skabe større sikkerhed, og det vil hjælpe de lande, som selv har svært ved at komme ud af krisen. Men han mener, at det handler mere om solidaritet.